Schafft er noch? Alles perfekt, ne? So nicht alle draufgekommen, mach mal. Einer der Mann müsste das sein. Vi har taget et gode billede her. Det vil være en god øst. Ja, men det er baggrunden her. Det har sit højeste punkt. Ja. Er du haft defekt dernede, Lars? Vi var til ved at hente dig. Nu er jeg vist tyskerne i år. Det var heldigt, du var med. Nej. Fordi han var nede, så har han ikke gjort det. Der bliver nok træ, så har han over sig. Ja. Du har helt trøjen. John. Ja. Jeg ikke håber, han begynder at køre. Han er kørt helt ned igen og står og venter dernede. Så skal han en gang. Nej, vi skal bare vel op 7. Han står napper. Nej, han var ikke. Han havde sat slangen i, han skulle bare have. Så har han garanteret været vendt om og kørt helt ned. Han pumper. Nej, fordi at Jan kørte ned til. Han skal lige hoppe. Det er hvad han ikke kan finde ud af en pump, så det virker. Ja, her ser vi jo så i høj solskin, som holdøjen har lovet. Vi har allerede, jeg har brugt 4 kilo sololie i dag, jeg ved ikke med jer. Det var fuldstændig spildt. Vi har kørt i 40 mm vand. Det er satme med rigtig Voldborg, vi har her. Kort ællig. Udtalelse fra holdkaptajnen, holdejeren. Jeg synes, de hænger lidt med røven alle sammen. Ja. De har ikke levet op til forventningerne. Nej. De vil ikke drikke øl, og de vil ikke køre. Nej, hvad synes du så om fotografen? Jamen det er, han kører kanon godt. Ja, det synes jeg også selv, han gør. Men resten? Nu zoomer jeg lige ind på dig, så kan du komme med en begavet udtalelse. Ja, i aften skal vi have vejsbier, og det tror jeg, det gør Det er forskel. man glad, når man får en I morgen så er vi godt kørende. Ja. Så viser man stadig alle ung. Tak for det. Billigt, der ligner der. Der skal du være købende græscigaret eller hvad? Og det er sgu rigtig Torben, han ligner Emil fra Lønneberg. Jeg bare ikke lide Emil fra Lønnebergs far, så er det fint nok. Det er vist mig, der var oksen. Oksen fra. Hamle. Min far, der boede i Hamle, så man kan da godt sige lidt fra Hamle. Han kommer faktisk, jeg arbejder sammen med en, der bor i Røde. Han siger faktisk ikke engang rigtigt, at han kommer fra ham. Han kommer faktisk fra Røde. Ja. Vi har jo en masse af gode. Okay, hvad bliver ved med at afbryde? Han ydler noget på hele tiden. Hvad så? Han er fra nu. Nå, kørte du bare i forvejen igen. Jeg havde en lærling, det følte mig i før, han hed Bernhard Grindal. Jeg synes, han var lidt belastende. Du skal prise et med flere ørepropper her. Så vi kan få lov på baghjulet. Så du så købe på baghjulet? Det er nu, vi skal vise det der. Træk der. Nå, nu lærer træerne i at køre ned af en bakvej. Claus, kom med lidt før ham, fordi det er lidt, fordi der er frisk nu. Hvis det er så dumt, at køre ned hen, så kommer det helt meget. Nå, er du klar igen?